alle sammen, og velkommen til vores video, eller ja, Chubby Bunny video. Chubby Bunny video. Og til dem, der ikke ved det, så vil nogen lige forklare reglerne. Det går ud på, det er, man har en skål med nogle skuffeduser i, og så tager vi en hver, og så skal vi sige Chubby Bunny. Den, der kan have flest ind i munden, og så sige Chubby Bunny, har vundet. Ja. Og den der kommer til sidst, skal jeg spise en chili. Og vi spiller det bare ud Nej, her. det skal man spise. Ikke noget. Okay, ja. Og vi starter med en her. Og den, der ikke kan sige Chubby Bunny først, har afsted. Oh my god, de er jo store. Ja, okay. Giv mig. Er vi klar? 3, 2. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Kom nu, Nora. Chubby Bunny. Okay, Giv mig også en. Jeg glemmer mig. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Det var vores kat. Det var vores kat, der løb forbi. Chubby Bunny. Giv mig lige en til. Hallo. Hvor mange har I fået i munden? 4. Jeg har fået 3. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Jeg kan ikke sige det mere. Jeg kan ikke sige Chubby Bunny nu, så nu spiser jeg bare min. Chubby Bunny. Inden jeg kan ret video det her. Du må ikke tykke den. Chubby Bunny. Jeg må sutte på den her. Fuck den, mand. Chubby Bunny. Chubby Bunny. Fuck, er vi gået i gang nu? Jeg er kun skål til min Hvad så kaffe du? Hvorfor ligger de der skumfiser der? Nej, jeg ser bare sutte på dem. Hvor du klar. Det er også mig. Okay, men jeg tror, jeg kunne have over 8. Ja. Nora troede, han kunne have over 8. Det kunne jeg også. Nej, vi kunne have 5 eller sådan. Nej, for jeg tog en mere, hvor du sagde, nej, gør du mere? Og så tog han bare. Holy crap. Nej, men der tog vi jo kun 5-6. Jeg tager de 2 sidste. Venner, Chubby Bunny. Kæmpe blankebider. Chubby Bunny. Og det var bare begge videre. Hvis den kravler op af telefonen, ikke, så griner jeg. Er det fordi, du spiser dem selv? Ja, den kravler ikke. Fuck, det var tæt på, mand. Det siger jeg også. Men lige 6. Jeg fik 7. Ja, til gengæld spiser du også dem alle sammen. Nej, jeg skal Chubby Bunny. Hvad laver du, Nico? Viser den der ting. Fuck, den er syg. Du kravler den på kameraet. Kom nu, Nico, tag dig lige sammen. Sådan. Nu rører den ned. Den rører ned nu. Man kunne faktisk ikke se den, for helvede. Du skal gå... Ja, der var den. Fuck den. Nå, det var alt for denne gang. Tak for at I så med. Like. Ja, husk at smide et like. Ja. Og subscribe lige. Hej hej.